Yeah. Du ved. Ja. Hvem made it? Alfa. Omega. Jeg tænkte på alt. Jeg tænkte på legenden. Hvad der blev galt. Legenden. Legenden der hoppede i cirka. Jeg er ikke mere kompleks. Jeg kommer, jeg tænker hende på en test. Message, message. Vindegal, hver dag. Vindegal, hver dag. Kammerat, hver slag. Boller dig i front. Nej, der var ikke en A6. Så jeg putter den fucking døds og jeg ser på mig forbi her, for det er helt kompleks. Jeg vågner op i en anden verden. Kom tilbage. Jeg så din mor i den anden verden, for det hele, det var det jeg sagde. Jeg boller hende røven ud i munden, og I fucking mørre i fucking brysterne. Jeg krydser jer, hvad der er du? Jeg boller din krydser mand, jeg boller din mand. Du mister din kæmpe forstand. Du er blevet gal her, fordi det var det jeg sagde. Blevet gal. Det jeg sagde. Blevet gal. Det jeg sagde. Vågner op i tidernes miseri. Du er en misery. Jeg vågner op, og du fucking lukker ned som en computer, der fucking har hacket over komplet. Og du er complete din fucking her, for du er lige ved en test. Du er en idiot, hvis der er en hjernesind. Kompleks, er du ikke? Ligesom dig skal jeg. Fordi jeg tager min fucking finger. Jeg tager min fucking finger og slænger den igennem her, for i dag er du en kæmpe pikslinger.